Du Star Wars nær. Det er Slow-GG Gamers her. Med sin første video på YouTube. Og det er Star Wars. Ret nyt. Fuck det. Der er også lige gået hvad jeg synes. Det var virkelig. Så tæller det jo vist. Han var på. Yeah. G-Bag. Men ja, som sagt, første video. Ja, skylmunder. Nej. Ja. Jeg vil lave Star Wars film. Og jeg havde en anden kanal før. Der hed Tykke, eller Tykke, som hedder sådan noget. Kan jeg ikke huske det. Men så er det noget. Okay. Lort. Nej. Der er lavet kanal med alle mulige bullshit og sådan noget. Men hver anden uge, der vil jeg lægge Star Wars filmer. I må gerne skrive af, at jeg skal lave video og sådan noget. Ja, det kunne være fucking fedt. Og så bare, når man lige har startet sådan en YouTube-kanal også. Og så... det var mega fedt. Jeg har lige startet en YouTube-kanal op. Det var mega fedt, hvis jeg allerede bare skriver til mig, hvad det er, jeg skal lave. Det kunne være mega fedt. Så... nu er der lige en ting, jeg gerne vil have på tilbage. Skriv i kommentaren og like videoen. Det hjælper ekstremt meget, hvis I liker videoen. Hvis I skriver for spil. Lige nu er der 5, der er 5 ting at vælge imellem. Det første spil, det er det her. Nej, det her det er ikke noget, man kan vælge. Det er noget, der kommer op. Så det må jeg skrive. Shit. Lige så sådan der skide. Guys, så meget. Ja, der er nogle ting, I kan være med at spille. CSGO. CSS, altså Counter-Strike Source. Og måske noget Minecraft. Det ved jeg ikke. Der er på, hvis I skal være. Eller bare skal være Minecraft. Og vi kan få, hvad jeg siger, men det spil der har jeg. Det siger, nej, det gider jeg sgu ikke lave til. Fucking han var bedre mig. Den kommer helt væk fra, det må jeg også gøre. Når Minecraft, CSGO, CSGO, hvad fanden hedder det? Team Fortress 2 eller sådan noget. Det er Team Fortress 2. Og så alle mulige andre fucking spil. Men jeg kan nok lige holde sådan en type til at skrive til, hvad der er for nogle spil, jeg kan vælge med. Så skriver jeg skriver navnet nede i chatten. Og så bedre tekstboksen og ting. Så vil jeg skrive, hvad der er for nogen, I kan stemme på. I kan skrive ja ved. Så hvis I skriver... nu siger vi bare, jeg har... nej. Hvis jeg har Team Fortress 2... hvis jeg har Team Fortress 2, så skriver jeg Team Fortress 2 og trykker ja. Og husk at subscribe og alt det der. Vi ses. Ha' det godt.